Man kan være slap, man kan være smidig, og så kan man være stærk. Og det kan man faktisk også godt være, selvom man er rimelig lille. Og det skal vi altså snakke om lige nu, for vi har faktisk besøg af dig, Anton. Velkommen til. Tak. Kan du lige vinke til dem derhjemme? Hej alle sammen. Hej. Anton, du er verdensmester i bænkpres. Og så er du altså også dværg. Ja. Hvordan delen hænger det sammen? En hammergod konstruktion. Fordi, hvad det hedder, jeg er komprimeret, ikke? Og det gør, jeg har korte arme, jeg har korte lemmer, og stor muskelmasse i forhold til højde og drøjde. Og det gør, jeg specielt designet til min sport. Fuldstændig. Så det er simpelthen fysikken, der tillader dig at være skidegod. Men altså, var det også noget, du drømte om, da du var lille? At du mener, da jeg var mindre? Men da du var barn? Ja. Måske? Ja, men altså, hvor man altid er, det var ikke måske lige just den vej, men så var muligheden der, fordi jeg altid trænede, ikke? Ja. Og så var der nogen, der sagde til mig, hvad vil du prøve at gøre noget seriøst ud af den sport der, du laver? Så jeg, okay, så lad os da prøve. Og så er jeg stillet op, så vandt jeg. Og så vandt jeg EM det første år, jeg stillede op for Danmark. Okay. Det var i Thisted, over i Thy. Og der blev jeg verdensmester. Og så fik jeg blod på tanden. Og så rullede det sådan derefter, ikke? Og så er jeg blevet tredobbelt verdensmester. Har verdensrekorden i 2 vægtklasser. Og europamester og sådan nogle ting. Danmarksmester er jeg også blevet. For du kan jo løfte rigtig, rigtig meget. Vi har faktisk et klip, som vi lige skal se. Ja. Så vi lige kan få det hen. Hvad sker der her? Kan du lige forklare os det? Ja, der sker det, at jeg ligger på ryggen og løfter stangen ned til 2 yndige piger. Og så tager jeg ned til brystet. Så du løfter simpelthen de 2 piger? Og så retter jeg den ud igen, og så skal jeg holde den i x antal sekunder. Og det er der genererer... Ja. Det er jo ligesom det er lidt sådan superhelteagtigt, det der. Sådan 2 yndige unge damer, du løfter der. Altså, jeg tænker jo bare, hvad vejer de 2? De vejer cirka en 60 kilo stykke. De er ikke helt ærlige omkring deres vægt. Nå. Men hvad er det? Cirka 60 kilo hver. Og så det er sådan cirka 140 kilo, og jeg har løftet den på den rigtige side af 215. Så det er jo walk in the park. Hvad svarer det til? Sådan det svarer til sådan noget lignende, der ligner en 3,7-3,8 gange kropsvægt. Gang din egen kropsvægt. Ja. Hold da op. Prøv at høre, Anton. Magnus. Jeg kan jo ikke engang løfte min egen. Jeg tror ikke engang, jeg kan tage min egen. Altså, det skal man kunne. Okay, jamen, så må jeg jo træne lidt op. Anton, helt tilbage, var der aldrig nogen, der sådan sagde sådan til dig, prøv at høre, det der med at blive stor og sådan noget, det kan du godt glemme, fordi at du er dværg. Altså. De sagde jo til mig, du er født lille, du bliver lille, ikke? Ja. Du er lille. Og så var der jo sådan noget, når nogen siger noget, man ikke kan, så skal det jo prøves. Og så kunne jeg jo godt følge med dem, og så på et tidspunkt, så blev jeg faktisk bedre end dem. Og så hjalp de mig og motiverede mig og blæsede mig i nakken, så jeg gik den rigtige vej, ikke? Og det gjorde så, at jeg altid, siden jeg var 20 år, der har jeg altid været i god form. Og det har jeg altid synes var vigtigt at være. Man er sund og rask, og man får ikke alle de der sygdomme og skavanker. Kroppen er i god form, ikke? Og man tænker også mere klart, og indlæringsevnen er også maksimal, når man er i god form. Så det har jo gået meget godt, og så har jeg kommet ud og set hele verden jo, og har rejst meget og gør det stadigvæk. Og det er jeg jo lidt glad for. Ja, for det er jo gået rigtig godt. Vi kan jo se alle de her medaljer. Lad os lige kigge på dem en gang. Ja. Der er jo rigtig mange. Hvad er egentlig dit næste mål? Jamen, jeg vil jo gerne overordnet set være den første i verden, der laver 4 gange kropsvægt. Det er aldrig nogensinde nogen, der har gjort det. Aldrig nogensinde sket? Ikke på den måde, som jeg gerne vil gøre det. For jeg vil gerne gøre det i det forbund, jeg er medlem af. Ja. Der har man nemlig sådan en antidopingpolitik. Og der vil jeg gerne gøre det. Og der er aldrig nogensinde, der har lavet 4 gange kropsvægt i bænk før. Hvad kræver det af dig? I øjeblikket kræver det, at jeg skal ud og løfte 232 kilo for at gøre det. Hvor meget træning er der fra nu til det? Ja, der er sådan 5-6 gange om ugen, et par timer om dagen, og sund og rigtig mad, og hvile og alle de der ting der, ikke? Det må jeg nok sige. Anton, du har nået en hulens masse, selvom at du har været anderledes end alle andre. Og så var det, jeg tænkte, om ikke du lige måske kunne give et råd til, hvis der skulle sidde nogen derude, der også er anderledes. Sidder nogle børn derude, eller unge mennesker, som, hvad kan man sige, har nogle egenskaber, eller har nogle lyster eller tilbøjeligheder, så sørg for at være i god form. Det gør det nemmere for jer i skolen. I har kun 2 gymnastiktimer, hvis I er heldige. Men gå ned i motionscenteret og træne, og så find en eller anden, I er god til, eller hvem er stige blind på det. Der kan være andre muligheder. Også selvom der er nogen, der siger, at man ikke kan. Ja, specielt hvis der er nogen, der siger, at I ikke kan. Så er det en yderligere motivation. Tusind tak, fordi du gad at komme i dag, Anton. Og det vil sige, at du kan også blive god til det. Jamen, jeg skal se, om jeg kan tage mig en kropsdag. Super. Tak for det, Anton.